Hej alle sammen. Velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave et eksperiment med forskellige restauranter. Vi skal nemlig køre rundt til McDonald's, Burger King, Sunset og så videre, og så skal vi altså gå igennem drive-in. Eller jeg skal gå, og så er vi altså Søren med. Yes. Han skal cykle. Jeg cykler igennem Burger King. Og så er vi coach Ingeberg, han kommer til at køre bag ved os og filme sådan inden for bilen af. Så det bliver rigtig interessant. Jeg lavede en video for noget tid siden sammen med Alexander Ågaard, hvor vi prøvede med et løbehjul, men jeg har aldrig prøvet at gå igennem. Jeg har altså hørt om nogen, der er blevet afvist. Jeg har også godt set det. Det kan være det varierer i forhold til sted til sted. Cykel går det godt med. Ja, jeg tror også godt, man kan cykle. Det er jo teknisk set drive-in. Jeg tror, man kan det hele. Nu kører vi mod McDonald's. Jeg har sat GoPro på her, for at få en bedre vinkel. Den ligger lige herovre, kan I se der. Lad os se, om det lykkes. Hej. Nu er han ved at bestille, og han er mega grineren. Han ser ikke ud, så han kan høre, hvad hun siger. Hallo. Hej. Tidslinjen er altså ved at gå ind i drive-thru. Jeg skal bare bede om en enkelt pakke hot wings. Vi tager ikke imod folk, der ikke er biler i drive-in. Nå, okay. Gør det her. Ja, det kunne man desværre ikke. De sagde, at de ikke kunne tage imod folk, der ikke kørte. Jeg ved ikke hvorfor. Det kan være, man kan det nogle af de andre steder. Men planen er nu, at vi tager over mod Burger King, og så skal Søren cykle igennem. Vi ses, jeg tager på Burger King nu. Yes, vi ses. Så prøver vi med cyklen den her gang her. Hvorfor slinger han sådan? Er han fuld? Jeg ved ikke, hvad han har gang i. Det burde godt kunne lade sig gøre, tror jeg. Jeg er ret sikker på det. Altså, han er på et køretøj, så jeg tænker, det er jo drive-in. Hej, jeg skal have, jeg har sådan en kupon med 9 nuggets for 15 kroner. Ja, hvad for en dømmelse skal du med til det? Sur sød. Ja, eller kan jeg hjælpe dig? Nej, tak. Så kan du bare lige frem til det første vindue. Yes. Han kommer rent faktisk igennem. Ja, det gør han. Hvis jeg kan imponere jer med et backflip, kan jeg så få rabat? Hvis du kan lave. Hvis jeg kan imponere jer med en baglæns salto, kan jeg så få rabat? Åh, det kan jeg ikke have til. Okay, men god dag. Tak lige måde. Tak. Det er lykkedes. Det er lykkedes sgu. Det sagde ikke så meget. Det var bare helt normalt betjening. Så der er åbenbart stor forskel på at gå og så cykle. Jeg forstår det ikke, men det er der åbenbart. Nu venter jeg bare på, at jeg får min mad. Hvad du bestilt? Hot wings, 4 styk. Mange tak. Hvad med froderen med her? Vi har fundet en udfordring til det næste. Jeg kommer til at befinde mig omme bag bagagerummet. Så snart der maden er klar, popper jeg ud af bagagerummet. Og så bare laver backflip og modtager maden. Og så hopper ind i bagagerummet igen. Det her, det skal nok blive rigtig interessant. Vi prøver, og så må vi se, hvad sker. Så nu kører vi tilbage til McDonald's drive-in. Jamen, så er det bare afsted. Så ligger jeg her. Jeg ligger lige nu inde i bagagerummet. Det her er en rigtig dårlig idé, hvis man har tendens til køresyge. Jeg kan se, at vi er kørt ind i drive-in nu. Så snart der maden er klar, hopper jeg ud af bagagerummet og backflipper. Der er en bil lige bag ved os, så det her det er bare akavet. Kan jeg godt love jer for. Det. Vil du have den? What? Jeg anede ikke, hvor jeg var i det backflip. Jeg var blevet så svimmel af at køre rundt i den her bil her, uden at kunne se noget. Så jeg var bare sådan, hvor fanden er jeg henne? Det her, det lykkedes heldigvis præcis som det skulle. Vi fik is. Hun sagde ikke noget til, at du kørte for langt, vel? Jo, hun råbte efter os. Hey! Macflip. Okay. Det næste, der sker, det er, at vi kører over til Bilka, hvor der ligger Carl's Jr., og så prøver jeg at gå igennem der. Vi har allerede prøvet at gå igennem McDonald's. Det gik ikke. Så nu finder vi ud af, at man kan derovre. Vi er ankommet til Carl's Jr., og drive-in ligger lige derovre. Og Søren, du tager den på gåben. Nu prøver vi simpelthen igen. Vi prøver igen. Det skal lykkes. Jeg tvivler på, at det sker. Nu må vi altså prøve at se, om man kan gå igennem. Så går han kraftedeme ind. Okay, kom nu, Søren. Hallo? Jeg ved ikke, om de kun kan registrere, når du holder en bil eller sådan. Hej, jeg skal have en vaniljemilkshake. Ja, må der komme flødeskum på den? Ja, tak. Hvis du fortsætter frem til vinduet, så går det lige derhjemme, der er derhenne. Yes. Jeg tror seriøst, den kommer afsted med det her. Hej. Hej. Skal du betale for begge to? Nej, jeg har betalt for den der vanilje. Hvis han ikke får hans ting, så er det altså sjovt. Max højde 2,8 meter. Ja, han går lige under. Ja. Der var en anden her. Ja. Okay, fint. Du får den der snart. Tak. Det går nok. Så er I får en løb med sammen, der kan have en god weekend. Okay. I lige måde. Det lykkes fandme. What? Vi har netop fundet ud af, at det her det kan godt lykkes på Carl's Jr. Det kan ikke lykkes på McDonald's. Skud til Carl's Jr. Jeg ved ikke hvorfor, altså det er præcis det samme vi gør. Sådan er det åbenbart, og vi fik rent faktisk den der milkshake. Stå ed med min øje. Så er vi færdige med det her eksperiment. Det lykkedes rent faktisk at gå igennem en drive-in. Ja. Og det var dig, der lykkedes med det. Jeg fik min milkshake. I gjorde det i hvert fald. Vi havde 4 forskellige, og en af dem mislykkedes. Det var den jeg prøvede i starten, hvor jeg gik igennem McDonald's. Det gik ikke. Nej. Men jeg vil sige, det var en succes, og det var sjovt. Det var det. Tusind tak fordi du gad at være med. Var så lidt. Og tusind tak til coach Ingeberg for at være med og hjælpe os med den her video. Hop ind og tjek begge deres YouTube-kanaler. Der vil være en link nede i beskrivelsen hernede under og oppe i kortene. Så kan I subscribe til dem, hvis I gerne vil det. Husk selvfølgelig at hoppe ind og følge min Instagram, den her tidslinjen. Og TikTok, tidslinjen. Og vi skal på op på skærmen, ligesom del og kommentar.
skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så er I mulighed for det. Ellers så vil jeg bare takke jer herfra. Tusind tak for med. Vi ses en anden gang YouTube. Hej hej.